I Sura Baqara, ayah nummer 165 læser vi, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّقَدُوا مِنْ دُونِ اللَّهَ أَنْدَادًا يُحَبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Blandt folk er der de, der tager andre i stedet for Gud, og elsker dem, ligesom man bør elske Gud. Med andre ord tager man idoler. Når vi taler om idoler, er det ikke kun statuer, som folk tilbeder i gamle dage eller selv i vores tid. Det kan lige så godt være idoler, som man bruger sin tid på. Hele sit liv bruger man på at efterligne en bestemt person. Hvorfor? Fordi man ser en vis form for perfektion. Og selve det, at man ser en form for perfektion, og derfor vil efterligne den her person, er ikke noget, der er mærkeligt. Det er noget, som Gud har skabt. Den her relation og det her ønske om at opnå det perfekte, er noget, Gud har skabt. Problemet er, at vi misbruger den her egenskab, Gud har givet os. Det er, at vi gerne vil efterligne det perfekte. Vi ser det i noget, der er meget begrænset, og noget, der slet ikke er perfekt. Og tror, at det er så perfekt, og derfor vil vi gøre alt for at efterligne det her. Og nogle gange skaber det problemer, nogle gange gør det, at vi går den forkerte vej, fordi de her forbilleder, vi har, ikke er rigtig gode mennesker. Ikke nødvendigvis altid gør, hvad der er det rigtige, ikke nødvendigvis siger det, der er det rigtige, ikke nødvendigvis gør det, der er det rigtige. Og derfor nævner verset, at nogle personer tager visse idoler og elsker dem, ligesom de bør elske Gud. Sætter dem i stedet for Gud. Det kan godt være, at de ikke siger, at de tilbeder de her personer. Men i virkeligheden, inderst inden, det som der burde være Guds, det vil sige hjertet, er i stedet for noget, der tilhører en anden person. وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ. Og når de, der har undertrykt, og undertrykt dem selv, ser straffen, ser efterlivet, og ser den straf, der er i efterlivet, og ser, at al kraft og al magt er hos Gud, så vil de se, at de er gået den forkerte vej. De troede, de skulle efterligne nogle bestemte personer for at opnå perfektion, og de finder ud af, at alt i sidste ende er i Guds hænder. Og på det tidspunkt kommer de til at fortryde det, fordi de troede, at hvis jeg opnår en vis form for perfektion ved at efterligne person X, eller gøre som den her gruppe X nu siger, jeg skal gøre, så vil jeg komme længere frem, så vil jeg opnå perfektion. Hvor de i sidste ende på dommedagen finder ud af, at alt var i Guds hænder. Hvis jeg gerne vil opnå perfektion, var det gennem Gud. Selv når vi får helbredelse, vi tager medicin, vi går til lægen, det er noget, som Gud gør for os. Det er ikke, fordi vi ikke skal gå til lægen, det er ikke, fordi vi ikke skal spise medicin, men vi skal vide, at det i sig selv er ikke nok. Det er ikke dem, der kan redde os, lægerne. Det er ikke medicinen, der kan helbrede os. Det er ikke en lærer, der kan lære os nogle ting. Læreren er et middel, ligesom en kuglepen, en blyant er et middel. Det er ikke blyanten, der skriver, det er ikke kuglepen, der skriver. Og på samme måde er det i forhold til alt andet i verden. Det er ikke bogen, der giver os viden. Bogen er et virkemiddel, et værktøj, vi skal bruge for at få viden. Men den, der i sidste ende giver os viden, den, der i sidste ende giver os mad, den, der i sidste ende giver os helbred, den, der i sidste ende giver os materielle goder og spirituelle goder, er Gud.